Her vil vi gerne bevise formlerne for a og b, når vi bestemmer forskriften gennem to vilkårlige valgte punkter for en lineær funktion. Altså vil vi gerne vise, at vi har en formel a delta y over delta x, som fastlægger hældningen, og en formel b, der hedder y minus ax, der fastlægger skæring med y-aksen. Det der er i spil, det er altså, at vi forestiller os, at vi har to punkter i koordinatsystemet, x1 y1 og x2 y2. Og nu vil vi gerne bestemme, hvad hedder den linje, der går igennem de to punkter. Altså, hvor rammer den y-aksen, og hvis jeg går en hen, hvor meget skal jeg så gå op? Hvad er forskriften for den linje? Jeg ved, at de to punkter ligger på den linje. Så det betyder, at hvis jeg indsætter x1 i forskriften, så får jeg y1. Og hvis jeg indsætter x2 i den samme forskrift, så får jeg y2. Altså, vi kan sige, at y1 er bestemt af ax1 plus b, og y2 af ax2 plus b. Nu prøver vi at trække de to størrelser fra hinanden. Så vi siger, hvad er y2 minus y1? y2 minus y1, det må være det samme som ax2 plus b minus ax1 plus b. Og vi husker at sætte parentes, fordi vi trækker fra. Hvorfor får vi den idé at skrive y2 minus 1? Det gør vi, fordi vi ved, at formlen der stod der, at vi bestemmer a som y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Så kan det svært lige at regne ud, hvad giver det der. Så hvis vi kigger på det udtryk, så står der på højre side altså en minusparentes, som vi kan hæve ved at ændre fortegn for ledene inde i parentesen. Så her stod der plus ax1, det bliver til minus ax. Her stod der plus b, det bliver til minus b. Vi siger straks, der har vi et b, og der har vi et b. De går ud med hinanden, så y2 minus y1 er altså det samme som ax2 minus ax1. Der indgår et a i begge led, så det kan vi sætte uden for en parentes. Sætter vi a uden for en parentes her, så får vi x2 tilbage. Og fjerner vi a her, så får vi minus x1 tilbage. Det var a, vi gerne vil finde. Jamen a er her ganget med x2 minus x1. Så hvis jeg dividerer med x2 minus x1, det omvendte til gange, så må a jo være isoleret. Så a må være y2 minus y1 delt med x2 minus x1. Så nu har jeg bestemt a. Hvordan kan jeg så bestemme b? Ja, vi ved jo, at vi har fundet min y-værdi ved at sætte x ind i forskrift. Og jeg har fundet min y-værdi og også den anden y-værdi ved at sætte x2 ind i forskriften. Så hvis jeg skal bestemme b, så kan jeg bare sige, at det må være y1 minus ax1, eller det må være y2 minus ax2. Så generelt set, så får jeg altså, at b er bestemt som y minus ax. Hvor jeg så selv bestemmer, hvilket punkt af det, jeg vælger.